Når du har taget en erhvervsuddannelse, så erhverver du dig et svendebrev. Et svendebrev, det vidner om, at du er en del af et fagfællesskab og kan udføre et håndværk og ikke mindst forsørge dig selv. At have et svendebrev, det bidrager til faglig stolthed. Glæden ved at mestre et håndværk. Glæden ved, at andre folk tillægger dit arbejde værdi. Du træder ind i en branche, du træder ind i noget, som er ganske særligt. Du har kæmpet for det. Nu er din rekruttid, din prøvetid, den er overstået. Nu har du fået et svendebrev, og du er en af vores. Jeg kalder det egentlig noget karakterdannelse, ikke? Man begynder at tale og gå og agere som en fagmand. Inden for hvert håndværk er der særlige værktøjer. For eksempel en glaremester har sin glasskærer. En struktør har sin tommestok. Så har vi jo sådan en lille bitte oliegiver her, hvor vi dypper det ned i olien ned og skal lægge det ned i en leje. Altså det kræver en utrolig koncentration for at få det til at lægge olien ordentligt. Som faglært så skal du udvise glæde ved dit fag. Du skal selv beherske et fagsprog, så du kan samarbejde med kolleger. Grunden til, at sproget er vigtigt, når man gebærder sig i et håndværk eller en kultur, det er, at hvis man ikke kender til sproget og normerne og reglerne, så kan man jo slå sig frygtelig meget. Så sproget betyder rigtig meget, og vi synes jo, at folk er kompetente, når de bruger de rigtige fagtermer, når de bruger det rigtige sprog om et stykke værktøj eller hvad det nu kan være. Ofte vil du også have med kunder at gøre, og der er det vigtigt at kunne fremvise den passende attitude. For eksempel ved at gøre arbejde patentligt. Tænk på andre mennesker, så de ikke kommer til skade. For eksempel går der mange kunder udenfor, når det nu er en gågade. Jamen så ved du, du skal have noget indbrudssikkert. Du skal have noget lamineret glas, så glaset, hvis det går i stykker, så falder det mindst ikke ud over folk, der går på gågaden. Og det er der, vi skal til at tænke os om, så vi ikke får andre til at komme til skade. Du skal også have materialekendskab. Vide, hvordan materialerne reagerer og skal behandles. Man skal kende de forskellige glastyper, og hvornår skal det bruges. Om det skal være hærdet, eller om skal det være indbrudssikkert, eller er det til en børnehave for eksempel. Det har stor betydning for, hvor det sidder henne, og hvad for noget glastype det skal være. Ofte så vil der være nogle særlige kendetegn ved den faglærte. For eksempel maleren i sit hvide arbejdstøj, eller kokken med sin kokkehue. Vi alle sammen, vi har en arbejdsuniform, og den her arbejdsuniform, den bærer vi med stolthed, for den passer på os. Hvis jeg hælder noget ned over mig, så har jeg for det første to lag ind til min brystkasse eller min mave, og så kan jeg hurtigt hive den af mig. Så hvis det er et eller andet rigtig, rigtig varmt, så kan jeg hurtigt få det væk fra min krop. Når man så taler med den der person, der står i en maduniform, om det så er en kokkeuniform, bæreuniform eller konditoruniform, så vægter de ord tunge.